Under Første Verdenskrig forsøger Frankrig og England i et desperat forsøg på at stoppe skyttegravskrigen at lave et nyt våben: kampvognen. Den blev lavet mellem 1915 og 1916. Deres tanke var, at den skulle kunne komme fremad uden at blive beskudt af maskingevær. Det blev aldrig rigtig afgørende i krigen, da der blev brugt granater og flammekaster imod den. Desuden var de meget langsomme i det ujævne terræn. Kampvognen er nu meget mere veludviklet. Den tyske kampvogn Tiger er nu lavet sådan, at 5 mand kan sidde i den 57 ton tunge kampvogn. En vognmandskommandør, en skytte og en lader til at affyre den dengang revolutionerende 88 mm kanon, en maskingeværskytte og som samtidig var en radiooperatør. Det vil sige, at kampvognen i forhold til 1. verdenskrig er en revolutionerende maskine. Men problemet med Tiger er, at den udover at have et højt brændstofforbrug, også havde begrænsede køreegenskaber på grund af den komplicerede teknologi. En af de kampvogne vi ser i dag er M1 Abrams. Den bliver brugt af den amerikanske hær. Man kan på den også se, at der er sket en stor udvikling fra Tiger. Dens kanon er nu gået op til 105 mm. De er nu kun 4 mand i kampvognen. En kører til at sidde fremme i vognen, en vognkommandør, en skytte, en lader, som alle 3 sidder i tårnet. Dens vægt er nu forhøjet med 6 tons og vejer så derfor 63 tons.